Troels, du er arrangementsansvarlig på MCH Herning Kongresscenter. Kan du fortælle os lidt om, hvordan I vælger kunstnere til jeres arrangementer? Vi sætter os sammen et par kollegaer og sådan kigger på, hvad vi har fået af tilbud på forskellige teaterforestillinger eller koncerter. Eller også så har vi selvfølgelig en ønskeliste med nogen, vi godt kunne tænke os, og så er det jo om at finde ud af, hvor vi kan få fat i vedkommende. Hvad gør I så, når I rent praktisk har fået en kontrakt på plads? Jamen, når vi har fået kontrakten på plads, så kommer der jo et langt forløb, der hedder, at der skal laves et billetsalg, så vi kan få solgt nogle billetter, og der skal også laves noget markedsføring i forhold til det her enkelte arrangement. Får I PR-materialet færdigt, eller har I også folk til det? Altså i nogle tilfælde får vi faktisk færdigt materiale, men i kraft af, at MCH gerne vil have sådan sit eget lille fingerpræg på det, så har vi jo folk siddende. Vi har en grafisk afdeling, der simpelthen laver annoncemateriale for os. Hvilke medier bruger I forhold til markedsføring? Hvis det er de unge, vi vil have fat i, så er vi nok nødt til at reklamere på Facebook. Når I så når til selve arrangementet, hvad gør I, når I skal afvikle det? Det får vi fra den enkelte kunstner, der får man det, der hedder en rider, hvor der simpelthen står, hvad vil vi gerne have af mad, og hvornår kommer vi i hus, og hvornår er koncerten klar, og hvornår er koncerten færdig, og sådan noget. Så det er egentlig bare at vinge af på listen dernede af. Kan du fortælle om et arrangement, hvor alt gik op i en højere enhed? Men så kan det være i efteråret, der havde vi Søren Dahl, som er kendt fra Café Hak på P4 inden. Og det var sådan et arrangement, hvor alt klappede, fordi at, det var en hyggelig eftermiddag, hvor alt bare gik som det skulle, og folk gik glade derfra.